Hvad kom først? Ordet eller Jeppe? Ord, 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 ord. Det er noget, Jeppe han kan noget med. Jeppe Sø, han er studievært og redaktør, eller tidligere mediechef, har været på en masse tv-stationer. Skriver, læser, laver videoer, debatterer, forhandler, diskuterer, provokerer. Han kan noget med ord. Han elsker ord. Ord er en meget, meget stor del af Jeppes identitet. Og det er rigtig spændende at høre ham fortælle og reflektere over ordene, og hvorfor de er så vigtige for os, og hvad det er, det gør ved os med de der ord. Skaber de verden? Er det ordene, der skaber verden? Eller er det det, vi lægger i ordene, der skaber verden? Velkommen til Mettes Hjørner. Mit navn er Mette Klargaard, og nu skal I møde Jeppe Sø. Jeppe, velkommen til Mettes Hjørner. Tak for det. Jeg synes, det var så fedt, du ville være med. Selvfølgelig. Tak. Du er jo rigtig god til ord. Hvad er det for noget, det her med ord? Tak fordi du siger, at jeg er god til det, og det er jeg glad for, fordi ord er for mig nok det vigtigste. Altså, det er sådan for mig, at ord behøver ikke nødvendigvis ende i handling. Det har vi jo meget ved. Du siger til folk, at ord uden handling er ikke noget værd. Godt i så. Det at dele ord med nogen, som så deler videre og videre og videre, pludselig sidder der måske en i tusind led ude og siger, hey, det her det har jeg en løsning på. Så det at dele ord med hinanden, det skal vi ture. Og hvis vi stopper med det, så tror jeg også, vækst stopper. Så tror jeg, Danmark stopper. Så tror jeg, alt det her, vi taler om, vi mister hele tiden, stopper. Kulturen stopper. Alt stopper. Fordi folkeoplysning handler ikke om, at de kloge skal sige noget til os. Folkeoplysning handler om, at vi muligvis hører noget sted. Muligvis fra en, der kalder sig klog. Men de kloge, det er faktisk dig og mig og alle mulige andre ude på gaden og vejarbejdere og alt muligt, som går ned i det og har nogle ord at dele og har nogle erfaringer, som de kan putte oven i det, de hører. Og der har vi jo fået en enestående mulighed for at dele ord. Altså, vi sidder og gør det lige nu. Og du kan sikkert også huske, for de der 10-20 år siden, der ville man gerne blande sig i debatten. Man skrev et læserbrev, man sendte det ind til politikken. 6 uger efter får man det retur, at det var ikke helt aktuelt mere. Sådan var debat dengang. Der var vi i andres vold, om de synes, vi var gode nok. I dag der kan vi tage vores mobiltelefon og dele nogle ord. Og blande os i debatten. Lave en video. Gør lige præcis, hvad vi vil. Det er så lidt ærgerligt, at det meste, vi deler, det er folk, der falder, når de skater, og folk, der falder i bryllupskagen, når de lige er blevet gift. Der skal være plads til, ikke? Der skal være plads til det, men der er for meget af det. Ja, okay. Altså, det er som om, at... For mange kattekillinger. Ja, det synes jeg sgu. Og katte er søde, og det er jo dejligt. Men Facebook spørger, hvad har du på hjerte? Ja. Og hvis det, vi har på hjerte, det er en kattekilling, så er der jo ikke noget ytringsfrihed at kæmpe for. Der skal vi huske, at kattekillingen skal blandes med noget. En eller anden holdning, noget vi står for, noget vi kan mærke ind i. God pointe. Altså, at det er okay at poste kattekillinger, ja, men der skal være nogle ord med, som giver mening. Ja, eller også skal der komme en kat om onsdagen og sådan noget fedt om torsdagen. Fordi hvis der kun kommer katte, så er det jeg i hvert fald går ind og siger, at du skal ikke være på min front. Dig gider ikke følge. Jeg vil gerne følge folk, som siger mig noget og som sætter mine tanker i gang. Jeg har også noget meget mærkeligt, og det er, at og jeg ved godt, at jeg er mærkelig på nogle punkter, men jeg læser rigtig meget Ekstrabladet og BT. Jeg læser også Kristeligt Dagblad, Information, Berlingeren. Grunden til, at jeg læser Ekstrabladet og BT, det er, at det gør mig virkelig vred. Og det har jeg brug for. Okay. Jeg har simpelthen brug for at blive vred, fordi hvis jeg sad og læste Politikken hver dag, så ville jeg tænke til mig selv, nej, men det, verden den er skøn. Hold kæft, hvor er den dejlig, og det har de også ret i, det har de også ret i. Og så ville jeg bare lægge den til side og slappe af. Og når jeg så læser Ekstrabladet, så tænker jeg, det skal de kraftedeme ikke komme og skrive. Nu skal der gøres noget. Og det sætter mig i gang. Og jeg tror, at vi skal sættes i gang af noget. Og det kan være alt muligt. Det kan være Ekstrabladet, det kan være BT, det kan være Information og Politikken, det kan være dig, det kan være vejarbejderen. Der var en for nylig, der delte det, kan du huske. Der var en vejarbejder, som var blevet ramt af et tidsspejl. Ja, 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 ja. Yes. 2,6 millioner læste hans status. Og det er jo ikke, fordi han var en kæmpe stor ordekvilibrist. Nej, nej. Han havde bare noget på hjertet. Vi kan jo alle sammen, og vi kan godt forandre noget. Men så sidder jeg og tænker, Jeppe, at jeg ser nogle gange folk, der deler ord. Det er for dårligt. Det her er jeg imod.
islam er forkert, eller jeg er feminist. Men flytter det rent faktisk noget, eller bliver det ikke bare bløde? Bliver det ikke bare ord? Flytter det rent faktisk noget et eller andet sted? Det kan jo godt flytte noget. Hvis der er en, der skriver, hun er feminist og har nogle holdninger til det, så kan jeg jo nedenunder skrive, hvorfor egentlig. Og så begynder jeg måske at sætte mine tanker i gang, om jeg er det eller ikke er det. Feminist bliver nok ikke. Men alle de her tanker begynder jo et sted. Og jeg er enig i, lad os tage den anden sted, en Facebook-profil. Der er du i bund og grund overabe for en flok aber. Du tager et billede af dig selv, det ligger op i toppen. Og så kommer alle de der små aber nedenunder og følger ind. Og bekymrer dig for dig. Hvis du har slået dit knæ, kan du lægge et billede på. Au. Og så skriver de andre på med plaster. Ja, netop. Så det er sådan en lille abeflok, man bygger op. Og det er jo det, der er noget galt i det, ikke for at tale ned om det, fordi det er jo abeflokken, og det er der, vi kommer fra. Jo, men det er jo det, vi er inde i. 98,6% af os er chimpanse. Så det er en lille abeflok. Og der er det som om, at vi er enormt bange for at frastøde vores abeflok. Og det vil sige, at det, vi deler, det er noget, vi ved, de godt kan lide. Enten et eller andet, vi kan grine af sammen, nogen der falder, eller også, jeg er sådan og sådan, i stedet for måske at ture nogle gange, meld ud til abeflokken noget, hvor man ved, det her, det nu får jeg tæsk. Nu gør de oprør mod over aben. Uh-huh. Og jeg var også sådan i starten. Jeg delte masser af fine billeder af mine børn, hvor de var velfriserede, og alting så godt ud, og vi legede Lego. Indtil jeg lige pludselig en dag tænkte, nej, der er jo også en anden virkelighed, det at være forældre. Der er også en virkelighed, hvor de er pisse snavsede og smurte ind i lort. Der er en lille toårig, der har skidt i blæen, og jeg har glemt at skifte den sidste time, og han har spist majs. Det er et vildt ulækkert billede. Det skal da ud. Det er jo også en del af virkeligheden. Og jeg tror, nu skal vi ikke alle sammen gå og dele blæer, men jeg tror, brugte blæer, men jeg tror faktisk, det er rigtigt, at vi skal huske ikke at tænke så meget over målgrupper. Vi skal bare ud med det, og være ligeglad med, hvad andre tænker. Og det er det, jeg er blevet bedre til. Men Jeppe, hvad er gevinsten i det for dig? Hvad er gevinsten for dig i at skrive sådan nogle opdateringer på Facebook? Det tænker jeg slet ikke over. Jeg fornemmer ikke sådan gevinster, og jeg går heller ikke efter det store lotteri der. Jeg kan ikke lade være. Okay. Det er fuldstændig for mig, at det at dele tanker og det at dele ord noget helt eksistentielt. Hvis vi går... Jeg har jo Grundtvig tatoveret på min ryg. Okay. Og det har jeg, fordi han jo netop var... Ja, det må du meget gerne. Altså Grundtvig er for mig en, der stod for det levende ord, og som kæmpede tanken om, at vi alle sammen skal turde dele det levende ord. Altså at det netop ikke var de lærte, der havde løsningen, men måske bunden, eller hvem det måtte være. Ikke? Og jeg tror, vi skal lade være med at tænke på at få noget ud af det, eller gevinster, eller noget som helst. Jeg tror bare, vi skal turde dele ord, fordi at det... Det har betydning. Okay. Det har simpelthen betydning for vores folk. Det har betydning for vores land. Det har betydning for vores samfund. Mm-hmm. Ikke bare, at vi deler ord, men, og nu kommer den vigtige, vi skal også lytte. Ja. Vi skal lære at lytte, og vi skal lære at respektere vores modstandere. Men kan vi ikke det? Nu siger du, at vi skal lære det. Nå. Det kan vi sgu ikke. Hvis der er en eller anden, der skriver noget, så skriver vi, jamen det er også bare fordi, du stemmer DF. Eller det er bare fordi, du er sådan. Eller det er bare fordi, sådan, og du er det ene og det andet. Du er dum, og Inger Støjberg er en skinke, og altså, vi er simpelthen ikke ordentlige ved hinanden. Inger Støjberg kan folk have alle de holdninger, de har lyst til hendes holdninger, men hun er jo bare et menneske, der brænder for noget, ligesom du måske gør. Og I er så uenige, tag en snak. Og det synes jeg er super vigtigt. Jeg har den dybeste respekt for faktisk alle mennesker. Også dem, jeg virkelig er uenig med. Altså. Men det bliver jo aldrig til en snak, eller det bliver sjældent til en snak. Det bliver meget oftere til ordlort. Ikke? Altså, det bliver meget oftere. Hun er en klaphat, og hun forstår ingenting. Ja. Altså det bliver mere, her er jeg, og jeg mener det her, i stedet for at det bliver ord, der rent faktisk skaber en verden. Præcis. Ja. Eller, og det bliver jeg sgu altid lidt ked af. Okay. Og jeg har det også sådan, når jeg går ind og læser en debat på Facebook, hvor nogen skriver, hun er en led luder, eller et eller andet, ikke? Så kan jeg godt gå ind og finde på at skrive, kender du hende personligt, ved du, hun er led? Og det der luder, altså hvor arbejder hun henne? Hvad er det? Hvad er det for en klinik, du har mødt hende i? Hvorfor kommer du selv til nogle steder? Og virkelig provokerende bare at sige, det kan du simpelthen ikke sige om andre mennesker. Som bare har en anden holdning end dig. Tænk, hvis de sagde det samme om dig, hvor kom I så hen? Og jeg synes også, vi selv, nu har vi
for nylig, nu ved jeg ikke, hvornår I ser det her, men for nylig i den tid, vi sidder og snakker her, der har Clement Kjersgaard været oppe og skændes på tv med Mette Frederiksen, ja. Som jo ikke var en samtale, det var et angreb, på hinanden. Ja. Og det er den nye type journalistik, det er en journalist, der skal puste sig op, og i stedet for at være vagthund over, som det jo var, så skal man være sådan en bisk pitbull, som angriber. Ja. Fordi vi kan ikke samtale mere, vi forstår den ikke. Og der synes jeg, vi mister noget helt vigtigt, altså, hvis ikke vi kan tage en samtale. Den indre svinehund, jeg kan også se, at den kommer til at fylde med i medierne. Jeg mener, Ekstrabladet har altid været, hvad skal man sige, vores nationale svinehund. Ikke? Men Information er også i meget høj grad taget den der stafet op og løbet med den. Ikke? Jo. Og det er lidt ærgerligt at se, at det så også breder sig i befolkningen, fordi det er omkostningsfrit at svine andre til. Det bliver så nemt at svine andre til, fordi det må vi gerne, vi har ytringsfrihed, eller det er bare lige det, jeg har i mig. Ikke? Hvad er det på hjertet? Jamen, jeg synes, hende der, hun er en idiot. Det bliver så billigt på en eller anden måde, men vi bliver meget fattige af det. Ikke? Vi bliver sindssygt fattige, og man kan sige, hvis det er det, ytringsfriheden skal bruges til, så vil jeg da godt stille spørgsmålstegn ved, om vi skal have den. Ja, altså, om det er noget, for så kan vi ikke finde ud af det. Nej. Vi skal sætte sådan en administration. Ja, altså det kan vi simpelthen finde ud af. Men lad bare folk sige, hvad de vil. Altså, når jeg læser, at nogen mener, at Inger Støjberg er et dumt svin eller en ledluder, så er det jo fordi, at de er så snot dumme, at deres argumenter er holdt op. De forstår ikke sagen, og de forstår ikke at samtale om den. De har ikke nogen argumenter selv, og så begynder man på det der. Lyst til at sige noget her, fordi jeg får lyst til at sige, at hvis man sidder derude og er sådan en, hvis du sidder derude og er sådan en, der skriver Inger Støjberg, hun er en ledluder, eller sviner andre til. Hvis du vil deltage konstruktivt i debatten, nu kommer psykoterapeuten nemlig, så kan du tale om, hvad det gør ved dig. I stedet for at sige, at Inger Støjberg er en ledluder, så sig, at det gør mig meget, meget vred, at Inger Støjberg, hun gør det, hun gør, eller det gør mig virkelig ked af det, at det er sådan, som det er. Så bliver det personligt og vedkommende på en helt anden måde. Korrekt. Og så skal man også kunne dele tingene, altså skille tingene ad. Ja. En person kan jo have holdninger, du ikke bryder dig om, men være super rar. Jeg kender Morten Messerschmidt, jeg kender Søren Espersen, jeg kender Lars Løkke, jeg kender Støjberg. Yes, yes. Og privat betyder det jo, at det er jo mennesker, der er skønne. Ja. De har bare nogle andre holdninger end mig. Ja. Og så er de jo mere spændende at snakke med, når man har forskellige holdninger. Ja. Hvorfor er det, at vi kun vil mødes med dem, vi er enige med? Det er jo en kedelig aften i bund og grund. Vi sidder der og nikker os hjemme. Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Jeg er også enig med dig. Ja, jeg er også enig. Ja, det er jo aften, ikke? Yes. Der er noget sjovere at sidde med Morten Messerschmidt, for eksempel. Det er lidt udfordret. Simpelthen. Ja. Og omvendt. Fordi det, der opstår der, det er jo netop en samtale med argumenter, hvor noget måske kan ske. Ikke at vi går derfra enige. Nej. Det behøver ikke at være målet med en samtale. Eller omvendt. Nej. Altså, det er som om alle samtaler i dag, det får omvendt folk. At det er noget vrøvl. Samtaler må være at dele forskellige synspunkter og komme klogere fra. Om ikke andet klogere på, hvad de andre mener. Ja. Og det er den tilgang, jeg har til alt debat, om det er på Facebook eller i virkeligheden. Men Jeppe, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, fordi nu sidder der jo nogen derude. Jeg ved jo, der er rigtig mange derude, som sidder og tænker, jamen der er ikke nogen grund til, at jeg skriver det, jeg mener. Eller jeg skal ikke fortælle om mig selv, det er pinligt. Jeg kan ikke formulere mig, eller det er der nogen, der allerede har sagt. Hvis nu du skulle give dem et godt råd, hvordan er det lige, man lukker op for posen og siger nogle af de her ord? Hvad skal man gøre? Jamen, man skal ture. Det er klart, at der ligger noget mod i det. Det kræver mod at sætte ord i verden. Ja. Fordi man jo også får dem tilbage igen, og man får lige pludselig svar på dem. Ja. Det er jo super nemt at sidde og have en holdning ved et kaffebord derhjemme helt alene til Vild med Dans. Ja. Men når man så går ind og skriver den, og der er nogen, der reagerer på det, så skal man til at forsvare sine holdninger. Og der må jeg bare sige, at når man har oplevet det første gang, så bliver det helt sundt. Det er sundt, at man får modspil. Eller måske skal man ikke forsvare dem, fordi lige når du siger det, jeg tænker nemlig, at det er lidt blevet en trend blandt visse kendte personligheder, at de skriver et eller andet provokerende, eller de giver udtryk for deres holdning, og når folk så begynder at reagere i tråden under, i kommentartråden under, så svarer de ikke. Nej. Og det synes jeg i virkeligheden, at det her er at forlade folk. Det er ligesom at efterlade dem i sådan et tomrum. Altså, gå derover. Hvis du har en mening, så gå i debat om den. Lad være med bare at sige, jeg synes sådan her. Præcis. Så lad folk ligesom ligge og klare sig selv. Ikke? Og det der, det hader jeg. Okay. Jeg hader det. Facebook er sgu... Så er vi helt enige. Ja, Facebook er sgu ikke en megafon. Nej. Hvis du bare siger noget og går igen, så har du ikke betydet noget. Nej. Det svarer jo lidt til, hvis der var vælgermøde, og der var en politiker, der gik ind
og smed nogle folder ud over alle dem, der mødte op, og skred igen. Og det er jo helt langt ude, at vi kan finde på det. For mig er netop også, og det kan man se på min side i hvert fald, når jeg skriver et eller andet, så er det faktisk min overskrift til en god snak. Jeg er altid med, og jeg svarer næsten alle. Jeg forsøger. Fordi jeg synes, det er dernede, tingene sker. Ja. Og når jeg siger, at man skal forsvare sin holdning, så er det jo heller ikke det. Altså, det er jo ikke sådan et forsvar, en kamp. Nej, nej. Det er ikke skyttegravsforsvar. Nej. Det er simpelthen bare, at nogle gange, så kan man godt være så enig med sig selv om, at man er rigtig, eller at det, man siger, er rigtigt. Det rare er jo nogle gange at få det ud i verden, og lige pludselig finde ud af, gud ja, der er sgu også andre, der ser anderledes på ting. Så tilbage til det, du sagde med hvordan kommer man i gang. Man skal lige finde modet, og det finder man så først, når man gør det. Mm-hmm. Så derfor så vil jeg sige, log ind på Facebook, så står der, hvad har du på hjertet? Tænk dig om, har du noget på hjertet? Hvis ikke du har, så lad være. Vent lidt. Mm-hmm. Men når du har noget på hjertet, andet end kattekillinger og hvad du skal have til middag, så prøv at skrive det og se, hvad der sker. Mm-hmm. Og pludselig vil du opdage ind i dig selv, tror jeg ved det ikke, men de fleste vil i hvert fald opdage ind i sig selv, at det var en fed oplevelse at dele. Mm-hmm. Og så skal man selvfølgelig være klar over, at der kommer modstand, som ikke altid er rar. Jeg har også fået masser af trusselbrev. Okay. Der var en, der skrev, du skal dø. Ja. Og jeg svarede som par, det ved jeg godt. Ja. Det skal jeg jo. Ja. Men det er i virkeligheden, altså, det får man. Og man skal ikke lade sig gå på af det. Jeg har faktisk skrevet med nogle af dem, der har skrevet dødstrusler med mig, og blevet ved med at skrive med dem. Mm. Og en af dem har jeg mødt i virkeligheden, hvor vi drak kaffe. Okay. Fordi jeg simpelthen ville finde ud af, hvad fanden er, der foregik på det øjeblik, du skrev til mig. Og virkeligheden er, at han havde glemt, at der var menneske bag. Han var bare vred over en eller anden holdning, og så kørte han løs med sit opkast, og fik ikke noget ud af det. Og gjorde jo, potentielt i hvert fald, gjorde mig ked af det. Jeg er lidt mere hårdkogt. Men det skal man bare slette. Altså, drop det videre. Det er dem, der er en idiot, ikke dig. Tusind tak, Jeppe. Selv tak. Det var så dejligt at snakke med dig om ord. Ja. Tak fordi du kom. Selv tak.